Så blev vi klar til at anrette den fjerde og sidste ret på årets nytårsmenu. Jeg har lagt mine elementer klar her. Jeg har lagt karamelsaucen klar, og kagen, den har jeg haft op i små 10 minutter, så den lige har nået at få lidt temperatur. Jeg har den puffende chokolade og citronmelissen. Jeg starter lige med at lægge mit karamelsauce over i vandbadet, så det lige hurtigt bliver lunt. Og ellers så begynder jeg faktisk bare at anrette. Jeg kan godt lide, at man lige kan se lagene i kagen her, så den ligger med det opad. Og så er det ellers ret simpelt at anrette. Den puffende chokolade her ligger vi hen ad siden. Sådan der. Sådan. Og så tror jeg faktisk allerede, at karamelsaucen den er klar, fordi hvis den bliver for varm, så bliver den nemlig rigtig løbende. Drypper den lige godt af og klipper igen et hjørne. Sådan der. Og så lader det bare lige så stille glide ud på tallerkenen her og lægge sig pænt. Sådan. Og der kan man selvfølgelig, hvis man har noget til overs, sætte det i en skål og lægge det ind på bordet ved siden af. Så hvis man er til lidt mere af det, så tager man selvfølgelig bare det. Slutter lige af med at pynte med et blad citronmelisse, hvis jeg ellers skal få fat i det. Sådan. Kommer et der. Og der kommer et der. Sådan der. Og det er faktisk konklusionen på årets nytårsmenu. Jeg håber, det har smagt igennem hele menuen, og så håber jeg på at se jer en gang i 2025. Rigtig godt nytår!